Gallia est omnis divisa in partes tres, quarum unam inculunt Belgae, aliam Aquitanii, tertiam, qui ipsorum linguae Celtae nostra Galli appellantur. Gallien er under et delt i 3 dele, af hvilke belgerne bebor den ene, akvitanerne den anden, den tredje de, som på deres sprog kaldes keltere, på vores galler. I denne helsætning er der 3 personbøjede verber, så der er også 3 sætninger. Verberne er est divisa, inculunt og appellantur. Vi har en hovedsætning, der begynder med Gallia, og 2 ledsætninger. Den ene begynder med quarum, den anden begynder med qui. Verbalet i hovedsætningen er est divisa. Est divisa står i 3. person singularis, perfektum indikativ passiv. Gallia er subjektet, står selvfølgelig i nominativ. In partes tres er en præpositionsforbindelse, en styrer her akkusativ. Hvis man vil opfatte divisa som et adjektiv, er det okay at sige, at det er subjektsprædikatet. Verbalet er så est, og divisa er subjektsprædikat. Den første ledsætning er en relativ ledsætning, der indledes med det relative pronomen quarum, genitiv pluralis af quae, der betyder som, og her må vi oversætte det hvis første del belgerne bebor. Verbalet er inculunt, subjektet er Belgae, maskulinum pluralis, og det direkte objekt er quarum unam, hvor unam står i akkusativ. Underforstået er partem, altså hvis ene del belgerne bebor. I det følgende er der underforstået noget mere. Akvitanerne bebor den anden del. Aliam partem Aquitanii inculunt. Aquitanii er subjekt for det inculunt, som ikke er her, eller som er underforstået heroppe fra. Og aliam partem er det direkte objekt. Tertiam begynder så en ny sætning, kunne man sige, hvor subjektet er underforstået i, altså de bebor den tredje del, som på deres sprog kaldes keltere, på vores galler. Tertiam, den tredje, altså direkte objekt, det er akkusativ femininum, fordi det lægger sig til partem, der er underforstået den tredje del. Den tredje del af Gallien bliver altså beboet af dem, som på deres sprog kaldes keltere. Der kommer altså endnu en relativ ledsætning, der indledes med det relative pronomen qui, der står i nominativ pluralis maskulinum. Qui er subjektet, verbalet er appellantur. De kaldes keltere, keltae, der er subjektsprædikat. Det gør de ipsorum linguae, et adverbialled, linguae med langt a er ablativ, ipsorum er genitiv pluralis maskulinum. Så på deres sprog kaldes de keltere. Nostra, underforstået linguae og igen med langt a, nostra linguae på vores sprog kaldes de gallere, igen et subjektsprædikat. Man kunne måske, og det bliver lidt langhåret, overveje, om der er 5 sætninger i den her hele sætning. 5 sætninger i alt, i stedet for 3, som jeg sagde før. Det nemmeste er at sige, at der er 3 personbøjede verber, est divisa, inculunt og appellantur, derfor er der 3 sætninger. Men man kunne måske også sige, at der bliver underforstået inculunt et par gange, og derfor har vi unam, aliam, tertiam, som ligesom er 3 ledsætninger. Så i alt 3-5 sætninger, alt i alt.
hi omnes lingua institutis legibus inter se differunt. Alle disse adskiller sig fra hinanden i kraft af sprog, skikke og love. Differunt er verbalet. Det står i tredje person pluralis, præsens indikativ aktiv. Hi omnes er subjektet, hi er det demonstrative pronomen hic, og omnis betyder alle og enhver, det er altså et adjektiv. Så alle disse, underforstået populi, alle disse folkeslag, adskiller sig inter se, mellem hinanden, eller fra hinanden vil vi sige på dansk. Det er et præpositionsled, altså et adverbialled, inter styrer akkusativ, og se er det refleksive pronomen. Og det gør de i kraft af sprog, skikke og love. Alt sammen står det i ablativ. Linguae med lang A, ablativ singularis, institutis, ablativ pluralis og legibus, ablativ pluralis. Gallus ab Aquitanis Garunna flumen, a Belgis matrona et sequana dividit. Garonfloden deler gallerne fra akvitanerne, og Maren og Seinen deler gallerne fra belgerne. Der er en hovedsætning, verbalet er dividit. Dividit står i tredje person singularis, præsens indikativ aktiv. Første subjekt er Garunna-flumen, Garonfloden, som deler gallerne, det direkte objekt, akkusativ pluralis, fra akvitanerne. Et adverbialled, en præpositionsforbindelse, hvor ab styrer ablativ. Det andet subjekt er matrona et sequana, Maren og Seinen, som deler gallerne, det direkte objekt, a Belgis fra belgerne. Igen et adverbialled, præpositionsled, hvor a, som er det samme som ab, styrer ablativ. Horum omnium fortissimi sunt belgae, propteria quod a cultu atque humanitate provinciae longissime absunt, minimique ad eos mercatores saepe commiant, atque ea, quae ad effeminandos animos pertinent, important. Proximique sunt Germanis, qui trans renum inculunt, quibuscumque continenta bellum gerunt. Af alle disse er belgerne de stærkeste, fordi de er længst væk fra provinsens kultur og civilisation, og fordi der sjældnest kommer købmænd til dem, som importerer varer, der bidrager til at svække sindene, og fordi de er tættest på germanerne, som bor på den anden side af Rhinen, og med hvem de hele tiden fører krig. I denne lange helsætning er der 8 finite verber, og derfor er der også 8 sætninger. En hovedsætning og 7 ledsætninger. Hovedsætningen er den første. Horum omnium fortissimi sunt belgae. Sunt er verbal, tredje person pluralis, præsens indikativ aktiv. Belgae er subjektet, og horum omnium fortissimi er subjektsprædikatet, hvor kernen er fortissimi, som er nominativ pluralis. Horum omnium er genitiv pluralis. Af alle disse er belgerne de stærkeste. Så kommer der 7 ledsætninger, som skal uddybe denne hovedsætning, denne tese om, at belgerne er de stærkeste. Propteria quod indleder første ledsætning, som er en årsagsledsætning, eller en kausal ledsætning, kan vi kalde det.
fordi. Propteria betyder fordi, og quod betyder sådan set også fordi. Verbal med implicit subjekt er absunt, som er tredje person pluralis, præsens indikativ aktiv, med implicit subjekt som sagt. De er borte fra, de er langt væk fra provinsens kultur, kultur. Og civilisation. Kultur og et humanitate står i ablativ singularis, fordi det styres af ab, eller a her, præpositionen a, som styrer ablativ. Næste ledsætning har vi verbet commeant, som er igen tredje person pluralis, præsens indikativ aktiv. Subjektet er mercatoris, og de kommer minime salpe, mindst ofte, det vil sige meget sjældent. At eus er et adverbialled, en præpositionsforbindelse, hvor at styrer akkusativ. Herefter indledes en ny ledsætning, atque ea important, og de ting importerer de. Og der er altså endnu en ledsætning, som uddyber, hvad det er for nogle ting, de importerer. De importerer de ting, som bidrager til at svække sindene. Quae er et relativt pronomen, det er altså en relativ ledsætning, vi har. Quae er subjektet, står i nominativ pluralis neutrum. Verbalet er pertinent, tredje person pluralis, præsens indikativ aktiv. At effeminandos animus er et adverbial. En præpositionsled, hvor at styrer akkusativ. Effeminandos betyder egentlig at kvindagtiggøre sindene. Formen effeminandos er en gerundiv, som man kan læse mere om i grammatikken. Så kommer der endnu en ledsætning, proximique sunt germanis, og vi skal forestille os, at den hører til propteria quod, altså fordi de er langt væk fra osv., og fordi de er tættest på germanerne. Proximique sunt germanis, sunt er verbal med implicit subjekt, tredje person pluralis, præsens indikativ aktiv, og subjektsprædikatet er proximi. De er tættest på, og at være tæt på nogen følges af en dativ, så germanis, altså dativ pluralis, og man kan sige, at det er en del af subjektsprædikatet. De er tættest på germanerne. Så har vi to ledsætninger, der uddyber, hvad der er at sige om germanerne. Det er relative ledsætninger, indledes med det relative pronomen qui, altså som står i nominativ pluralis, maskulinum. Qui incolunt, incolunt er verballedet, som bebor eller bor, trans renum på den anden side af rimen, er adverbialled, trans styrer akkusativ. Endnu en relativ ledsætning, quibuscumque. Quibuscum betyder med hvilke, man kunne også have sagt cum quibus, eller det vil vi måske tænke, men romerne bytter altså om på cum og quibus. Så quibuscum betyder med hvilke, que betyder og, er altså en konjunktion. Med hvilke, gerunt, de fører, verbal med implicit subjekt, tredje person pluralis, præsens indikativ aktiv, med hvilken de fører krig, bellum, det direkte objekt. Og det gør de kontinenter uafladeligt eller uophørligt, et adverbial. Jeg opdager lige en stavefejl her på falderebet, at effeminandos eos, det første i skal være et e. Effeminandos var den særlige form, der kaldes en gerundiv, og det kommer af verbet effeminare, der kommer af ordet femina, en kvinde, altså egentlig til at kvindagtiggøre sindene.
Tak for denne gang.